Hej, jeg hedder Inge Speiermann. Jeg er den nye innovationschef, som er blevet ansat til at lede innovationsholdet i Post Danmark, og jeg starter her 1. februar, og det glæder jeg mig helt vildt meget til. Jeg synes, det bliver så spændende at få lov at løfte den her opgave. Jeg har ikke set noget lignende i rigtig mange år i det danske erhvervsliv, at sådan en stor gammel mastodont af en virksomhed går ud og siger, nu vil vi bare innovere. Vi er nødt til at innovere os ud af den situation, vi er i. Vi vil gerne være her også om 100 år. Det er en virksomhed, som jeg synes har måske Danmarks stærkeste brand. Der er ikke en kunde eller en medborger i Danmark, som ikke er kunde hos Post Danmark. Det er et sted, hvor at alle muligheder er åbne for at gøre en forskel. Jeg synes, det bliver fantastisk at få lov at være med til det her, og da jeg fik tilbudt jobbet, så tænkte jeg bare, ej, det her, det er once in a lifetime. Jeg bliver bare nødt til at være med i den her proces. Og jeg glæder mig rigtig meget til, at vi i fællesskab skal løfte den opgave, og virkelig gøre en succes ud af Post Danmark. Vi står for en opgave, som er stor, men den er ikke større, end jeg er helt sikker på, at vi sammen skal nå det. Og det skal vi ved at være utroligt fokuseret på at være dem, som skal ud og hjælpe forretningen. Vi skal være et lille rejsehold, der skal ud og bistå og servicere og hjælpe og coache forretningsenhederne og forretningsenhedernes kunder med at lave nye service og produkter. Vi skal arbejde med mange typer af forskellige innovation. Vi skal arbejde med måske det, vi kalder for konvergens, der vi kigger på nogle eksisterende produkter, som måske skal digitaliseres. Det kan også godt være, at vi ønsker at lave noget helt radikalt anderledes. Nye produkter, som ikke nødvendigvis før har været produceret i regi af Post Danmark.